I den her video skal vi kigge en lille smule nærmere på, hvordan man indstiller serviceindkaldelser ud fra motortimer. Først og fremmest kan man tilgå vedligeholdelsen 2 steder fra. Heroppe på det her ikon kan man åbne vedligeholdelse, hvor man kan indstille det på alle enheder på én gang. Har de allerede kørt lidt, og man skal bruge nogle specifikke gamle data, kan man også vælge at gøre det direkte inde på den enkelte tracker. Men er det helt nye maskiner eller et eller andet, man skal sætte og oprette på 100 på en gang, kan man bare klikke vælge alle, og så sætte og lave intervallerne ud fra en samlet ting. Men skal man ind og lave det på den enkelte tracker, går man herover på prikkerne her og klikker på redigere, hvorefter man vil få åbnet menufeltet her for den enkelte tracker. Først og fremmest er det vigtigt lige at sikre sig, at den her motortimer her under main, den er på ACC, fordi så tæller den ud fra tænding. Så det er vigtigt, at den er på ACC og ikke står på sluk. Når man har sikret sig det, kan man klikke ind under den, der hedder service her, hvor man kan trykke på plusset nede i hjørnet, så kan man give den et navn, for eksempel service. Så kan man lige klikke af, hvis man vil have den til at stå hernede i det felt, der ligger heromme bagved. Så kan man klikke her, hvad man gerne vil have den skal, altså hvad intervallet skal være på, hvornår den skal have et nyt service. Hvis det er 500 timer, så skriver man 500 timer her. Hvis den for eksempel allerede har kørt 200 timer, jamen så skriver man bare 200 her. Det vil sige, så er der kun 300 op til der. Hernede kan man klikke opdatere sidste service, det vil sige, når det bliver udløst her, jamen så får man automatisk opdateret med 500 nye timer, når man har klikket den der af. Hernede i motortimer tilbage, der klikker man af, hvornår man gerne vil have udløst begivenheden. Det kan være, at man vil have besked 30 timer før, at det er tid til service, altså 30 motortimer før, så man kan få booket en tid og så videre. Så skriver man bare det, og når man har klikket alle de her ting af, så siger man gem, og så ligger den der. Når vi har lavet en service, lavet servicen, så skal vi ind og have lavet en begivenhed, som der giver besked, hvis nu at der har været udløst noget på det her service her. Og det gør man, nu kan vi lige lave den fra bunden af, det gør man ved at klikke på plus nede i bunden, så giver man den et navn, nu kalder vi den bare lige service 2, fordi vi allerede har en. Så åbner man her under typen, og så finder man den, der hedder service, siger OK, og så hvilke enheder det skal gælde fra. Man kan bare sige vælg alle, så gælder det i hvert fald alle. Så går man ind under tid, der skal den bare gælde altid, så der er det fint, den bare klikket af i alle der. Så er det ind under notifikationer, og der klikker man så af, hvad man gerne vil have. Det kunne være en push-besked, det kunne være en e-mail. Klikker man af, og så skriver man lige sin e-mail ind, den e-mail man gerne vil have den på, og så siger man gem. Når den er oprettet, så er man faktisk klar til at modtage beskeder fra systemet, når det er, der bliver udløst service.